Er det John Søgaard? Ja. Det vil sige nej. Er de blevet enige med den selv? Ja. De er altså John Søgaard? Nej. Er han hjemme? Han er til forelæsning. De taler med advokat Kurt Mikkelsen. Hvad er deres navn? John Søgaard. Hvad var her? Nå, navnet. Og, Kurt Mikkelsen. Ja, det er mig. Hvad drejer sagen sig om? Hvad kan jeg hjælpe dem med? Det drejer sig om John Søgaard. Nå ja, det er rigtigt. Det er rigtigt. Jeg må tale med ham omgående, kan de sørge for, at han kommer op på mit kontor hurtigst muligt. Hvor ligger kontoret? Det ved han godt, jeg er hans sagfører. Farvel, herr Mikkelsen. Hallo? Hvad var navnet? John Søgaard. Farvel.